Her er der nogle billeder, der viser nogle situationer, som handler om emnet teknologi. Du har nu cirka 10 sekunder til at kigge på billederne. Vil du godt beskrive kort, hvad der sker i situationerne? Billederne viser forskellige former for teknologi, vi bruger i hverdagen. På et billede ses et fladskærms-tv, og på et andet billede taler en kvinde i en telefon, mens hun arbejder. Et tredje billede viser en bil, og et fjerde billede viser en computer med skærm og tastatur. Det sidste billede viser et åbent køleskab fuldt af mad. Teknologi har ændret vores hverdag meget i de seneste årtier. Hvilken teknologi tror du har haft størst betydning for almindelige menneskers liv? Jeg tror, mobiltelefonen har haft den største betydning, fordi den har ændret, hvordan vi holder kontakt med hinanden. Computeren og internettet har også været meget vigtige, fordi de giver adgang til information og fleksibilitet i arbejdet. Og bilen har givet folk mere personlig frihed og mobilitet. Hvilken teknologi kunne du ikke leve uden i din hverdag? Jeg kunne ikke leve uden min mobiltelefon, fordi jeg bruger den til alt. Kommunikation, information og endda underholdning. Et af billederne viser en kvinde, der taler i telefon, mens hun arbejder. Hvorfor tror du, det er blevet sværere at slå fra arbejdet, efter mobiltelefoner blev så almindelige? Jeg tror, det er fordi, man altid er tilgængelig nu, og mange chefer forventer, at man svarer hurtigt, også uden for arbejdstiden. Det gør det svært at slå helt fra og slappe af. Hvad mener du er fordelene og ulemperne ved, at teknologi udvikler sig så hurtigt? Jeg tror, der er både fordele og ulemper. Fordelen er, at konstante forbedringer gør livet nemmere og mere effektivt, og vi får nye løsninger på gamle problemer. Men ulempen er, at det kan være svært at følge med, specielt for ældre mennesker, og udstyr bliver hurtigt forældet, hvilket skaber affald.